Jeg er lige blevet færdig med en SBC, som er som afstemning. Og jeg så en eller anden skrive til mig på Tinder, at de vil gerne se mig lave en draft challenge. Og jeg besluttede mig for at sige, ved du hvad, hvorfor ikke? Så jeg havde en draft tidligere, og jeg var sådan lidt prøvet at få nogle pakke ud af. Jeg fik ikke nogen gode pakke ud af dem til sidst. Og så får jeg en gratis 15, jeg tror det er en 15 eller 25 pakke. Tre rare spillere. Nogle gange får de andre jeg måske heldig for noget bedre. Jeg har fået rigtig mange non-rare til gengæld. Så jeg kan bruge nogle to i en guld opgradering eller til noget helt andet. Men nok om det. Så må vi se en draft online. Jeg vil prøve at se, hvis vi godt kan vinde den her draft. Og jeg kører med min nye yndlingsformation. Den her er min nye yndlingsformation, fordi jeg kan godt vinde meget med det der. Vi tager en 93 Munir, som er hit kort. Hvad får vi angrebet? Kan vi godt få noget, der er godt? Ved du hvad, vi tager en Joseph Martinez. På grund af, det Timo Sidonens kort ser rigtig god ud. Hvem får vi så her? Jeg overvejer lidt til en Hulk, men på samme tid, jeg vil gerne have lidt chemistry. Jeg tager en Hulk. Jeg kommer ikke til at få noget chemistry i starten. Nu går jeg rent efter, fordi jeg går efter lidt en La Liga Premier League hybrid, men Balak er en icon var lige præcis det, jeg ledte efter. Jeg mener, jeg kan få mig Arthur eller noget i den stil. Okay, cleverly fint. There we go, 83. Okay, jeg regner med at få La Liga venstre, Premier League højre. Og vi får... Jeg tager en Lodi, for jeg kender det kort meget bedre. Hvad får vi så den i midten? Hverken La Liga eller Premier League. Okay, jeg tager en Morello på grund af rating. Kan vi godt få noget godt ud af dig? Vi kan få en... Icon Ferdinand, det tager jeg. For det betyder, at enten... Kan vi godt få til Premier League? Vi får en 93 Walker på højre bak, det tager jeg. Og så på målet Calvin Allison. Eller Nederson. Fordi det betyder, at vi behøver bare en Premier League center back. Og vi får en til Stegen. Kan vi godt få sin Premier League center back? Det kan vi ikke, så vi tager en Alfonso Davies for nu. Hvem end anden kan det parkere os i en Premier League center back? Eller en La Liga centerback. Ved du hvad? Jeg tager en La Liga centerback, fordi ham vil give meget mere chemistry. Jeg ved godt, at Ederson får ikke fuld chemistry, men ved du hvad? Det er bedre end ingenting. Nu går jeg mest efter opgradering af Premier League eller La Liga. Eller en Maradona. Jeg tager en 99 Maradona, som jeg ved godt, om mister chemistry, men det er en 99 Maradona. Lad os se, kan vi gå for noget godt ud af dig? Vi får en Team of the Season. Men er det kort? Det går der kun to sjerns svag fod. Jeg har aldrig prøvet Ziyech før. Jeg overvejer virkelig, men kommer aldrig rigtig til at bruge ham. Lad os se, Brandt. Nej, lad os se, hvem får vi? Kan vi godt få en... Heung-min Son. Det kan være rent interessant nu. Kan vi få os en højre kant Lucas Moura? Eller en Kirk fra 4. division? Vi kunne tjekke... Eller en Owen icon! Det her kan være rigtig godt nu, for det eneste jeg mangler bare nu, vend alle på fuld chemistry på nær Ederson. Så teknisk set kan jeg bare gå efter... Teknisk set kan jeg bare efter en La Liga målmand. Som ikke får her. Jeg tager en Lewandowski for nu, jeg ved godt, jeg skulle muligvis have taget en Neuer, men... Nej, vent, jeg har til stikken jo! Jeg tager en Messi. Jeg har jo til stikken, hvad er det jeg snakker om? Til stikken her, boom. Jeg putter Messi over Hulk, jeg ved godt. Jeg skal bare starte Messi. Lad os se her, hvem får vi så her? Nu bliver jeg bare få... Okay, hvem er hurtigst? Fint, Absalonsen. Hvem får hun så som vores sidste spillere? Full birthday, Di Maria. Jeg vil rigtig gerne på... Jeg får at vide, at det kort skulle være rigtig godt. Men på samme tid vil jeg også gerne give Hulk den her forsøg, men han har kun 3 stjerner svag fod. Jeg vil give Hulk den forsøg, og Tomis kommer til at være på bænken. Fordi vi er i slutningen af FIFA, der er ingen grund til, at jeg skal bare måske give mig selv den her ulempe ved det. Josef Martinez kommer ind, og så Di Maria ind i stedet for Ederson. Og så bliver den 2-1-2. Nej, undskyld, 1-1-2.
Ja, jeg kunne... det eneste, jeg er en lille smule lidt over, at... Nej, han var for... Nej, lige meget. Det gør ikke rigtig en stor forskel. Hvad har vi rigtig brug for? En spansk eller en argentinsk? Jeg tror argentinsk. Og Gabriel Heinze, tidligere argentinsk landsholdsspiller. Ved du, at det er rent faktisk ikke et dårligt hold. Som I kan se, ja, der har været ret mange kampe, hvor jeg bare var sådan lidt gået ind kvittet, gået ind kvittet. Det her hold ser rigtig potentielt ud. Jeg håber virkelig, at jeg kan nå langt med det her. Men jeg kommer ikke til at spille alle fire kampe på en gang, fordi at med draft... Jeg ved ikke, hvorfor med mig draft, men hver eneste gang, jeg spiller draft, jeg ender med at have sådan lidt... Jeg overgår ikke rigtig. Det er mine taktikker. Vi kommer til at køre med hurtigt counterspil. Kommer ikke til at køre så meget igen. Og vi kommer til at køre med det her. Bare behold den på der. Og det her bliver min ting for nu. Okay. Okay, du vil ikke gøre det godt. Det jeg plejer at gøre her, De Jong, eller undskyld, den her i midten bliver vores defensive midtbane. Walk. Grunden til at gøre det er, fordi vi tager overlap nu. Så stikken lader jeg blive for nu. Sådan der. Jeg vil ikke rigtig lave på andet, for jeg kan ikke rigtig lave på formationen. Så ja, der bliver det hold. Jeg venter lige hurtigt med at lave min første kamp. Jeg skal lige hurtigt tjekke noget her, ellers, hvis der er ellers noget, jeg kan lave på holdet. Og ja, hvis jeg ryger første runde, så ryger jeg ud første runde. Så bliver det en kort video. Eller rent faktisk, jo, det bliver en kort video, så. Jeg viser hele kampen, hvis det kun er en kamp. For at være lige draft, har ikke noget så langt her på det seneste. Så forhåbentlig kan vi godt vinde den her draft. Lad os håbe, vi godt kan slå dem. Lodi. Black over til Munir. Hulk. Hulk scorer 1-0, sådan der skal det gøres. 1-0. 1-0. Hulk smadrer. Okay, lad os se, hvem har ham på bænken? Han har Salah. Jeg har også gået. Okay, lad os se. 4-3, 4-4, 3-4, 4-4. Jeg vil tage Josef Martinez ind også, men nej. Ikke for nu. Godt scoret, Hulk. Åh, oh, come on, Owen. Okay, ikke en dårlig første leg. Jeg håber, vi kunne være foran med mere end et mål. Men sådan er det. Lad os så, vi kan tage mand her dig. Okay. Maradona over til Owen. Det er dig. Owen, yes! 2-0, endelig! Fint taklet, Owen. Du satte dig ikke ned. Ferdinand. Nej, du får ikke lov. Du får... kan jeg få lov til at være keep? Wow. Wow, jeg prøvede gerne at være keep med det, til at blokere Salah, men så valgte min spil bare sådan, nah, det er ikke for en til stikken takler Jimenez, så kunne jeg få lov. Det er dig, Walker. Du er hurtigere end de to. Så lever det jer to af. Det vil gå Hulk. Maradona. Dommer, tak for det. Jeg tager den ikke med Maradona, jeg tager den her med en Leo Messi. Lodi, yes, 3-1. Okay, det var heldigt. Men det frispark var godt. Kom igen, Messi. Selvom han havde en mand på linjen, det er noget lige præcis at prikke den. Renan Lodi. Til stikken. Ja,
Hvis det er fint. Dommer. Yes! Vi vandt vores første draftkamp. Det var vigtigt. Det er jeg glad for at se her. Vores første draftsejr. Videre ind til næste runde. Huh! Det var en lidt intens kamp, det der. Men ikke dårligt. Vi vandt vores første kamp. Og lad os se, hvordan det går. Kamp nummer 2. Kamp, som er en draftkamp næste... draftkamp nummer 2 forhåbentlig. Come on. Vi sådan gerne vil loade. Vi vil gerne loade, tak. Godt. Lad os se her, de young. Så er vi med til her. Undskyld, tak. Åh, goddammit. Owen. Oh, come on, man. Hvis det ikke nemmere, hvor hurtigt han kan walker. Wow. Wow, okay. Oh man. Messi, yes, endelig. Oh, come on. Owen, okay. Okay, ah, oh, man, det var ikke så god første leg. Okay, lad os begynde med anden her leg. Maradona går lad. Maradona. There we go. Yes! 2-2, det var vigtigt. Godt lavet Leo Messi, der finder lige perfekt overlæng til Munir, og så kan han få lov til at score. Dommer!
Der er stadig ikke noget! Åh, jeg gik bare efter bare flække. Jimenez? Wow, okay. Wow, okay. Jeg skulle ikke rykke på målet, men jeg elsker, hvordan tre gange Ramos takler mig. Der er ikke noget. Jeg kvitter ikke. Okay, Hulk, for at være ærlig, du har ikke været god for mig. Så du kommer ud og ind med... Vi ved, at Julian Brandt kommer ind, og Messi kommer til at være på højfingen. Fordi Hulk, du har ikke været god. Sæt dig ned. Jeg tager det røde kort. Åh, den vidste jeg lige pikke af der. Åh, okay, der er, ved du hvad? Ved du hvad, jeg får nok det her. Åh, hvad, der var der ikke straffespark til ham? Okay. Oh, come on, man. Sergio Ramos. Oh my god, Jimenez. Jeg elsker, hvordan Jimenez kan ikke engang lave en takling, som ikke vil have det. Okay. Det er derfor jeg ikke kan lide at... Det er derfor jeg ikke kan lide at spille draft, fordi at... Åh, oh, wow, så slutter kampen. Det er så et hjerne. Siden vi tabte, så får vi kun det her. Wow, det er virkelig ikke nogen gode pakker. Okay. Lad os se, går det for noget? $350, fint, så ser jeg der for 200 coins. Okay, på tid at åbne vores... Oh, I... Let's see. Oh, we have full Caius. Fair enough. So let's see before we shoot Helco pack. Come on. Hvad finder du? Finland, angriber. Åh, Pukki! Okay, jeg tager en 81 Pukki, hvor han går for 10k. Jeg tror, det er pretty much coins tilbage for... Ja, vent. Hvor meget er han? Det skal du vælge. Så vidt jeg kviksælger ham, han... Ja, jeg kviksælger ham, fordi der er ikke rigtig en grund til at beholde ham.
Vi kommer primo til at få de der 15.000 coins tilbage, fordi Pookie tror ikke rigtig, den går for noget. Bare lever du bare for i sikkerhed, 16k, 15k, yep, han går ikke for noget. Jeg har primært fået min coins tilbage på det her, så jeg tager det. Men jeg håber, at nyde det der video, hvis du sidder lige like, så skriv til kanalen, og husk at ringe din notifikationsklokke, og jeg får en rigtig god dag.